min sidemand her. Hvor er Simon hen, mand? Sidst jeg så ham, der var han nede sammen med Suspekt. Hvad så dernede? Har I drukket Simon fuld dernede? Yes. Har I drukket Simon fuld? Han har godt nok ikke tænkt hans gruppebænker lige nu, men den er nok værre, hvis du forstår. I må sgu ikke drikke ham så fuld, for fanden. Er han pissefuld, Kent? Hvis jeg nu bare siger, at vi bliver hernede og drikker vækker, og så præsenterer du det. Okay, men altså, jeg vil lige sige, at sidste gang han var så fuld, der forærede han sin kørestol væk. Det gider vi altså ikke. Men mine damer og herrer, nu skal vi med have dybdenstrøg, vores militære areal her. Nu skal der bare ske ting og sager, så må Simon og Kent til dernede og drikke sig pandestive, mine damer og herrer. Fordi her kommer det sagde, hold kæft, vi mangler en mand mere. Vi mangler Jakob Binser på guitar i D&D, mand. Hvor helvede er han hen, mand? Han er sgu også nødt til høj hat. Han ser jo også bag som pissefuld et eller andet sted, mand. Vi har i hvert fald fået frivillige til at spille den guitar i stedet for. Ham flyver vi ikke. Prøv at se dernede.